Så er vi hoppet over til Shells stand, hvor der står et par flotte Alfa Romeo'er, og vi har heddet fat i Per, som vil fortælle lidt om den nye brændstoftype, som de har udviklet. Ja, men jeg vil gerne have lov til at lige fortælle kort om, hvorfor vi overhovedet er her i Bella Center. Vi er her i Bella Center og har bygget en fantastisk stand, fordi vi i næste måned, den 28. april, introducerer en helt ny type blyfri benzin. Vores gamle blyfri 95 den udgår, og så introducerer vi noget, der hedder Shell Fuel Safe blyfri 95, som er en ny type blyfri benzin, som kan spare vores kunder op til 1 liter per tank, uden det koster ekstra, og den virker med det samme. Og i den anledning, der har vi bygget en meget stor stand her i Bella Center, hvor vi giver vores kunder og besøgende mulighed for at køre om kap med hinanden, men ikke i den traditionelle forstand køre om kap. Her handler det om, at man skal køre længst muligt på 1 liter brændstof. Og vi har vores benzin med, som folk så kan få lov til at teste i bilerne, og vi kører 4 gange i timen. Og hver gang, at vi har kørt en omgang, så trækker vi den bedste ud, som har kørt længst. Han vinder så en tankfuld benzin eller diesel, værdi om til 500 kroner. Og det gør vi under hele showet her i Bella Center. Og det gør vi simpelthen, fordi vi godt vil slå et slag for vores nye benzin, som vi introducerer på vores servicestationer, hvor det er i Hanerne fra den 28. april. Hvor mange besøgende har der været forbi standen så indtil videre? Jamen, jeg ved, at på nuværende tidspunkt, hvor vi sidder her, der har der været omkring 20.000 mennesker i Bella Center, siden vi startede. Og når man kigger på interessen på vores stand, så vil jeg næsten tro, at alle sammen har været forbi her og kigge, så det går rigtig fint. Hvad siger folk til konceptet, at de kan dyste mod hinanden? Jamen, folk synes, det er rigtig spændende, fordi det er en interaktiv stand, hvor man rent faktisk kommer ud og får lov til at køre i de her biler og mærke, hvordan det er at køre langt på literen. Der er nogle køreinstruktioner, og vores speaker giver nogle køretips undervejs, så man kan mærke det på sin egen krop, hvordan det er at køre. Så det er rigtig sjovt, og man kan se på tilslutningen, når vi annoncerer hver gang vi kører, at der er rigtig mange mennesker, som der slutter op og kigger på os her. Så har jeg set lidt om, at hvis man kører for stærkt, så kommer politiet efter en. Ja, men det gælder jo som med alt muligt, når politiet er i nærheden, så skal man jo følge. Så der er i det her interaktive spil, så er der nogle blå lamper, hvis man kører for stærkt, og så skal man standse. Og sådan er det jo også i trafikken. På samme måde er der indbygget i den her køresimulator, at man skal standse for rødt lys og så videre. Og det er simpelthen for at gøre, at der er noget sjov, når man sidder i bilen og kører. Men det er bilen, der kører. Det er ikke bare en videoskærm, der kører. Man sidder her i de her biler med 200 hestekræfter og får lov til at mærke, hvordan det er, samtidig med at man skal spare brændstof.